Ja, så er vi klar til anden omgang i VM i julechokoladekalender-spisning. Den her gang laver vi det sådan, at I får 4 minutter. Og når de 4 minutter er gået, så er det slut. Så I kan lige prøve at holde jeres kalender op og se, hvad det er for nogen. Ja, det er det samme som sidste gang med 75 gram chokolade. Godt, kan I lægge dem ned, og så må I begynde om 2, 1, nu! Ja, de skal først åbnes. Det kan godt være bøvlet. Det hjælper at være lidt desperat. Ja, der er gået de første 30 sekunder. Så er der gået et minut. De her 2 deltagere har allerede været ude og skræmme slik frem. De har været bukserrystere. Det er Halloween aften i aften. De har allerede en solid bund. Lagt en solid bund. Så jeg kan forestille mig, at de får en del udfordringer i at få sunket det sidste chokolade. Det har jeg allerede. Så er vi stærkt på vej imod. Der er gået 2 minutter, det vil sige, at halvdelen af tiden er gået lige om et øjeblik. Halvdelen af tiden gør. Ja, det er den i hvert fald. Mere end det. Jeg har helt ondt i tænderne. Ja, så er der faktisk kun 1 minut tilbage. Nu er der 1 minut tilbage, så de har alvorligt travlt. Så er der 30 sekunder tilbage. Frederik, kan du være sød og sætte den ned? Hey. 10 sekunder tilbage. Og jeg har 3 tilbage. 2, 1, 0. Læg jeres kalender ned. Godt, så skal vi have talt. Maja, hvor mange har du? 3. Har du 3 til års? Jeg er 4. Godt. Og jeg har... Max 3. Du har ikke opnået dem. Jeg har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8. 8, mand. Endnu et skuffende nederlag for Frederik. Hos så slår der sin storesøster. Ja, men flot kæmpet. Ja, tak for kampen. Ja. Nå, jeg har mega klam i tungen. Ja.